At vi er sammen. At vi er sammen. Alle fire. Sidder i samme fly. Det er dårligt, ja. At vores fly, det er indtil videre 27 minutter forsinket, og 28 minutter forsinket, og det vil blive mere forsinket, måske sådan 10 minutter eller sådan noget mere forsinket. Og der er sådan en computer-lockdown eller sådan noget ting i hele Amsterdam Lufthavn, så det er derfor vores fly er forsinket. Og så også er det ikke sikkert, at vi får vores, altså ingen på hele flyet overhovedet får kufferter på flyet. Altså det eneste, de ved komme med på flyet, det er sådan noget som kørestol og sådan noget. Men de ved ikke engang, at vores kufferter kommer med på det her fly. Det ved heller ikke, om vi når det. Det her, det er forsinket. Men vi er sammen. Vi er sammen. Jamen, jeg skal fortælle, hvad vi lige har lavet. Løbet sådan en halv kilometer. Meget, meget langt. Meget, meget hurtigt. Og vi havde 5 minutter. Og nu står vi og er i gang med at tjekke ind. Men vi skulle godt nok løbe hurtigt, og det var meget, meget varmt. Så er vi landet. Las Vegas. Alle mand er med. Mange forsinkelser og meget travlt, men vi nåede det hele. Hvad skal vi nu? Vi skal lige tjekke os ud, hente en autocamper og sådan noget. Og så skal vi nok gå vand. Ja. Så hele ferien til USA her, så er vi sammen. Hvor mange billeder vi bruger bare på vand. Fordi det er så vigtigt. Vi skal have meget vand. Meget vand. Jeg ved ikke, om jeg løfter dig på. Nu skal det nok have en lidt bræt. Jeg har bremset længde. Vi er på vejen i Walmart, fordi at alle vores kufferter, ikke bare en eller to, alle vores kufferter, de går, fordi at der var alt det der med flyet og alt det der. Så vi har ikke nogen kufferter, så nu skal vi i Walmart. Ligesom sidste gang. Toilet, og så skal vi købe koldt vand, meget koldt vand.